Pixel TV. TV, der spiller. Vi har taget en tur til Blockbuster i Skive, hvor man, som man kan se bagved mig, kan udfordre Oliver Bjerrehus i Call of Duty Modern Warfare 2. Hvordan ser det ud med at vinde? Det ser meget godt ud. Er det dig, der vinder, eller det er dem? Det er mig, der vinder lige nu. Sådan hele vejen igennem, eller er der Hele nogen, der giver dig klø? Ja, men jeg har lige fået lidt klø af hvordan? Var det Anton? Var det nemt at give ham klø? Lidt. Var det fordi han ikke rigtig kunne finde ud af at ramme dig, eller? Det var sådan... Det var rimelig svært, men jeg kunne godt. Pixel TV, der spiller. Andreas Bruce, du har lige stået og spillet Modern Warfare 2 mod Oliver. Ja. Hvordan synes du selv, det gik? Helvedes det. Ja. Men du præsterede jo at ramme ham en lille smule. Jeg fik ham en gang, men det var også det. Men det er også, altså, jeg har aldrig prøvet det før. Nu har du også lige spillet Tekken mod Signy Lee. Jeg blev revet rundt endnu en gang. Skal I måske giftes, så du kunne være Andreas Bruce Lee? Man må jo gøre den slags i Danmark. Så du overvejer det? Kraftigt. Jeg har også en lidt for ham, men han var ikke modtagelig, synes jeg. Pixel TV, der spiller.